Så er der et dokument om modernisme, som er den nye litterære periode, som vi skal til i gang med. Og her der står der ca. 1845 til 1970'erne. Og nu begynder vi sådan at komme ind i en tid, hvor tingene de bliver sådan lidt mere komplekse. Så det vil sige, det er ikke helt så simpelt at bare kalde noget en periode, ligesom man kunne gøre med romantik eller som det moderne gennembrud. Jeg vil starte lige med at sige noget om den omkringliggende verden. Man kan sige, at Europa er sådan set ikke bare længere Europa, fordi Europa jo bliver delt efter 2. verdenskrig. Og det betyder faktisk, at man har to supermagter, nemlig USA og Sovjetunionen, som på en eller anden måde sætter dagsordenen også for, hvordan tingene foregår i Europa. Der er noget inspiration fra Tyskland, som er sådan en slags, man kalder det stunde 0. En følelse af det her forladthed, eller man starter forfra, og det er selvfølgelig forfra efter krigen. Der er en masse inspiration fra USA, og det er både på godt og ondt, og det handler også om, at man i Danmark og i Europa i det hele taget begynder at få nogle flere penge mellem hænderne, og det vil sige, at der bliver en masse penge til overs til nogle goder, eller nogle materialistiske goder, som især ungdommen, der ligesom er et helt ny generation, eller en helt ny gruppe, som der begynder at udfolde sig rigtig meget. Så man kan sige, at tingene begynder at ligne mere og mere det samfund, som vi kender i dag. Det fælles for modernismen, det er, at de har den her følelse af afmagt, som er det grundlæggende. Tidligere har man også nogle gange været frustreret, men pludselig så har man set, hvor slem krig er, og det der med, at man føler, at man starter forfra. Og det betyder, at man får fokus på nogle humanistiske værdier, hvor det enkelte menneske ligesom selv må tage ansvar, og selv er forpligtet til at handle på den rigtige måde. Modernismen den er delt op i 3 faser, og den første fase er der mange, der vælger at kalde efter krig. Så vælger man egentlig at sige, at det slet ikke hedder modernisme, men efterkrigstiden og første fase af modernisme, det er sådan set det, man kan kalde den samme. Så det er fra 1945 til 1960. Så har jeg desuden valgt at dele modernismen op i 2 former for litteratur. Der er det, der hedder lyrik, og så er der det, der ligesom hedder prosa. Den første fase, der er lyrikken det, man kalder heretikalyrik. Og heretikalyrikken, den peger tilbage mod krigen. Det er igen ideologierne, der på en eller anden måde har spillet fallit, og derfor så prøver man ligesom at reflektere, og man er sådan meget indadvendt og grublende. Heretikalyrikken, den er sådan et opgør imod, prosaen, som der er på samme tid, og den prosaorienterede litteratur, den er meget realistisk, og det vil sige, at heretikalyrikken godt kan virke urealistisk. Prosaen, den er sådan lidt domineret af absurde og sære historier. Og der er simpelthen en mand, der hedder Willy Sørensen, som udgiver en samling af noveller, som hedder Sære historier. Og det er simpelthen personer, som på en eller anden måde bliver anderledes, eller der sker nogle sære ting, og man forstår ikke rigtig hinanden. Det er lettest, når det er sådan, så I har læst nogle af novellerne og forstå, hvad det absurde og hvad det sære det egentlig er. Det skal vi også læse noget af. En anden forfatter, der er værd at nævne her, det er Peter Seeberg, som debuterer med en roman, der hedder Bipersonerne. Og han skriver også om hverdagen, der ligesom er fyldt med nogle absurde ting, som kommer til at virke meget underligt og mærkeligt. Temaet i hans forfatterskab, det er, hvis man har tid, tålmodighed og vanen til at glædes over de enkelte ting, er livet enkelt. Og vi skal prøve at læse noget, hvor vi kan se, hvor enkelt de her ting egentlig skal være. Det var nok om første fase, så I skal ikke høre mere nu.